Vi er stoppet for at få benzin på, men Niklas han er ikke helt tilfreds med hans udsigt her fra forruden, så han er lige ved at gøre den flot og ren. Niklas, fik du en bedre udsigt? Meget bedre udsigt. Er du tilfreds med dit arbejde? Ja, det holder. Welcome to Texas. I'm the camp host at Boulevard Peninsula RV Park. I think you'll enjoy it here. There's a nice breeze. We have a lake and the beach is right down the street. Mads han tager sådan en lille slapper, mens Kai han sætter teltet op. Hvordan går det, Kai? Det var meget skidt. Jeg har godt vundet noget backup på Mads. Herover der går det lidt bedre. Hvad tænker I om at skulle sove i teltet i 31 grader? Det bliver hit. Sweet. Fy for helvede, den lugter. Vi har hørt skrækhistorier om myggene her i Texas, så derfor har vi hængt en lille dims op i vores telt, som måske holder myggene væk. Niklas og Anders, de nåede altså ikke helt at få myggespray på, inden myggene de kom. Hvor mange har du fået, Anders? Jeg har fået 5 på 5 minutter. Og det ene er rimelig stort. Og så synes du, jeg skal trække mig op. Simone, hvad laver du? Jeg prøver at træne. Niklas, skal du ikke lige vise, hvordan det egentlig skal gøres? Noget i den her stil, tror jeg. To the beach, eat, let's go get away. Bang, stay, we're taking a stay. Have a drink, clink, down the Bud Light. Bad bitches like me, it's hard to come by. The Patron, let's go get it down. Vi er kommet tilbage fra stranden, og nu er vi ved at lave mad. Danielle, what are you doing? Frikadella. Frikadeller! Danielle har bestemt, at vi skal have frikadeller. Jeg elsker frikadella. Ja,